Her ser vi, at denne dreng bliver besat af en plageånd. Han bliver slået igen og igen og igen i en uendelighed. Slipper han nogensinde væk fra sin plageånd? Hvad er så sket? Sådan en mand har nogen slår efter mig med sådan en tøjdyrshandske. Han har lavet det her og det her. Det er jo noget, du selv har lavet. Er det det? Har jeg så også selv lavet det her? Nej. Jeg har en smertestillende til dig, hvis det kan hjælpe. 2 om dagen. Morgen og aften. Hvordan det ender, det er der ingen, der ved. Hjælper disse piller? Jeg tror, det er næppe.